Det vi rensede derude, det er jo helt sikkert, at der har ikke været nogen problemer sidenhen derude på Fredensvej. Men det er jo her, at problemerne er opstået, blandt andet her i sidste uge, hvor Peter Sand kom galt afsted. Og derfor vil vi nu gå ud på fodboldbanen her og finde ud af, om der er nogle andre og nogle nye spøgelser herude, nogle sjæle, nogle hvileløse sjæle, som kan genere spillerne. Og hvis vi finder det, så sender vi dem op. I dag, der skal du hen på spøgelsesjagt. Jamen, jeg fornemmer det samme, som jeg gjorde, da jeg var nede i Colosseum, nede i Rom for nogle år siden, hvor vi sendte over 1000 sjæle op. Og det er den samme fornemmelse, som vi begge to har, at der er altså en hel masse her, som ikke burde være her. Det er ligesom, der hviler en tyngde over stadion. Det føles som om, at der er en tyngde her. Der er en tyngde, ja. Helt sikkert. Og det giver jo dårligt klima, og det giver dårlige spilleforhold i det hele. For alle hold i og for sig. Her bag os lige nu, Kate og Harald, der har vi målet, hvor Morten Hylgaard han lod et par stykker trille ind mod Randers. Som ikke skulle have været ind, eller hvad? Ja, altså målmanden skal jo helst ikke lukke mål ind. Nej, undskyld. Men kan I fornemme, er der noget her, der kan drille Morten Hylgaard eller Steffen Rasmussen, som normalt står på mål? Hvad siger du? Jeg siger, at vi skal ind i tunnelerne. Også den der bagved. Det kan være, det inde i tunnelen, der er noget, der gemmer sig. Jeg tror, de gemmer sig, fordi de kan ikke lide frisk luft. De kan ikke, for det blæser jo igennem dem. Jeg beder nu om at få kontakt med en repræsentant for de her legetroppesoldater. Men der er også bønder med. Der er også bønder med, ja. Der er jo flest bønder, der er slået ihjel. Men jeg tror, det er soldaterne, der slås og render herude. Jeg tror ikke, bønderne er så interesseret i fodbold. Okay. Men de skal selvfølgelig op også. Så vi nu tager os af de her soldater først, og så skal jeg vide, hvor mange tyske legetropper blev der slået ihjel i det slag. Der bliver sagt, at slaget fandt sted den 14. april 1659. Ja. Og hvor mange soldater blev der dræbt? 24. Hvor mange bønder? Ja, det ved vi ikke. Det er over 200. Jamen, bønderne kommer så i anden række. Dem tager vi op senere hen. Fordi her er der kun soldater. De holder sig simpelthen i hver sin ende. Ja. Og jeg kan nok se, når de stiller sig ud i mål derude og distraherer målmanden, så er det jo, der sker sådan. Han kan ikke komme til for dem. Og han lavede faktisk 2 drops. Ja. Hvor han så lidt forvirret ud. Ja. Der har vi forklaringen. Vi beder nu om at få en lyssøjle ned her, cirka 1 meter i diameter. Og i den lyssøjle... Jeg skal lige være med. Ja, skal der være engle. Og Kate siger til, når vi har lyssøjlen her. Nu kan vi se soldaterne. Hvordan ser de ud? Ja. De er klædt med rustning, men den går kun til livet. Altså, det er sådan en slags brystharnisk, de har. Og så har de en mærkelig hjelm på. Den er sådan aflang i det. Den ligner en omvendt sovseskål faktisk på hovedet. Og så har de så, nogle af dem har ringbrynjer på, og så har de også nogle bukser, der ligesom er meget stramme, og så har de selvfølgelig støvler på, og så er de meget skæggede. Og 2 af lederne bliver nu taget af englene og ført ind i søjlen, en af gangen. Og vi tæller. Og så tæller vi nu. Ja, op til 24. Og 2. Og den 3. soldat. 4. Og den 5. Og den 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 og 24. Så
Så forsvandt den sidste ind, og i samme øjeblik, han gik ind i søjlen, så sagde de, sjup, og så røg søjlen væk. Vi skal have lavet en lignende søjle derovre, men der går det altså noget hurtigt, fordi der sender vi bare den første ind, og så går de direkte ind. Så vi behøver ikke tælle dem, ellers så tager det jo en lang tid. Så Hvor mange var der? der var 24 soldater Jamen, her, og 200 bønder. 200? Ja. Det bliver vi nødt til at lade være med til. Ja, det Vi stoler på. Vi må have ærkeengene til at hjælpe. De siger, nu starter vi, og så siger de, nu er det slut, nu er den sidste kommet op. Så nu er der altså renset fuldstændig her, og der vil ikke ske flere af den slags kedelige uheld med boldene, og heller ikke med fodboldspillernes ben. Det tror jeg, vi er mange, der er taknemmelige for. Ja. Men skal vi gå over og få fjernet bønderne? Vi går over og fjerner bønderne. Lad os komme afsted. Kate og Harald, hvordan føles det nu? Det føles meget, meget bedre. Det samme siger Kate. Jeg har heller ingen trykken på panden, eller kuldegys, eller hvad det er, vi kan Du får mærke. også åndedrætsbesvær. Ja, det kan jeg også nogle gange få. Ja, det er væk nu. For brystet. Hvis der er nogle sjæle tilbage her, så er de indendør, og det bliver alt for besværligt at opsøge dem. Men de kan aldrig komme til at genere spillerne ude på banen. Det må så være Lars Windfeldt og Brian Sten, der må slås Ja. med spøgelser på kontorerne. Ja, nemlig. Men nu står vi jo og kigger på stadion nu. Ja, Her hvor næste gang, når spillerne de løber ind på banen, Ja. så skulle der være ro på. ja. Vi kan ikke garantere for noget. Det har vi gjort i dag for at hjælpe AGF. Og de skal så tænke på det her, at nu kan de spille noget mere frit for fremtiden. De behøver ikke at være bange for at støde ind i nogle af de her sjæle der, som gerne vil slås med dem. Og jeg tror, de vil få det meget nemmere. Vi fik jo et lille tegn, fordi I har sendt 24 tyske soldater op, og et par hundrede bønder fik I også sendt afsted op i en anden tunnel. Men så var det som om, vi fik et lille signal ovenfra, da vi var færdige med det hele. Ja, da vi gik midt ud på banen og kiggede os tilbage, så vi hen over den tunnel der, hvor vi kom op af, hvor vi sendte soldaterne op, der kom der en regnbue. Og det er det, man kalder for himmelbroen. Så det er jo tegn på, at de er kommet op nu, der hvor de hører hjemme. Der er ingen garanti for spøgelsesjægerne, men Kate og Harald mener nu, at der er bedre muligheder for, at AGF kan komme tilbage til Superligaen. Sådan. Sådan. Det var godt. Tak for i dag. Ja, vi siger tak.